Ved du godt, hvorfor du er her? Svar mig! Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort galt. Du skal ikke tage pis på mig. Må jeg i det mindste ikke tale med min advokat? Jeg har beviser for, at min klient er uskyldig. Hvor? Lad mig nu bare lige. I trekanten ABC trækker vi en højde ned fra vinkel A og danner på den måde to retvinkler trekanter. Vi vil nu bevise ved hjælp af arealformlen, at sinusrelationer gælder i en vilkårlig trekant. Hvad vi har gjort er, at vi har sat de mål, vi har fra den her trekant ind på formen for sinus, som vi har fra retvinkler trekanter, som siger, at sinus til vinklen er lige med den modstående kateter over hypotenusen. Vi har så fundet den modstående kateter og hypotenusen i vores trekant og sat det ind i formen. For at få den til at passe ind i arealformen, isolerer vi højden og erstatter den med højden i arealformen. Og får når frem til, at arealen er lige med en halv gang A gang C gang sinus til B. Hvis vi havde trukket højden fra en anden vinkel af, kunne vi så have nået frem til nogle andre vinkler, til nogle andre former. Det kunne så have været den her, eller den her. Vi vil gerne nå frem til sinusrelationerne, som er sinus til A over A er lige med sinus til B over B er lige med sinus til C over C. For at nå frem til disse former, bliver vi nødt til at ændre på de linjer, vi fandt tidligere. Så for at komme af med det halve, ganger vi hver især ligninger med 2. Herefter dividerer vi hver især ligninger med A, B, C, for at kunne nå frem hertil. Så det vil sige, at B går ud med B, C går ud med C, A går ud med A, C går ud med C, og A går ud med A, og B går ud med B. Herefter når vi så frem til disse former, og vi har så hermed bevist, at sinusrelationerne gælder i en vilkårlig trekant. Men det var ikke det, din klient sagde. Men det er fordi min klient, som så mange andre, faldt i sinusfælden. Hun kunne ikke vide, om hvilken var spids eller stum. Du slipper den gang. Så din tur. Men jeg har ikke gjort noget forkert. Det var en kæmpe fejl i dit bevis af kosinusrelationen. Nu skal jeg nok forklare. Hvis vi antager, at trekant ABC er spidsvinkel, og vi har tegnet en højde fra vinkel B, så siger vi, at siden AD er x, hvilket så gør, at siden DC er lige med B minus x, da den her side til sammen er B. Da trekant BDC og ABD er retvinkler, kan vi anvende Pythagoras. Så hvad vi gør er, at vi trækker den nederste trekant fra den øverste. Hvad vi har gjort heroppe med den her sætning er, at vi har forkortet i det, at vi ved, at det her er en kvadratsætning. Så vi har bare hævet den, som vi gør en kvadratsætning, og så nået frem til det her. Hernede har vi så minusen begge for hinanden. Hvad vi gør først er, at vi hæver parentesen. Herefter så kan vi se, at x går ud med x, og h går ud med h. Vi bliver så efterladt her med b i anden minus 2bx er lige med a i anden minus c i anden. Vi rykker herefter minus 2bx over på den anden side af lighedstegnet, som bliver så positivt, og rykker a i anden minus c i anden hen på den anden side af lighedstegnet. Så vi ender op med b i anden plus c i anden minus a i anden er lige med 2bx. Den trekanten er retvinklet. Kan vi bruge reglerne for en retvinklet trekant, altså cosinus. Vi har så cosinus er lige med den hovedstående kateter over hypotenusen. Hvis vi så tilpasser det til den trekant, vi har, så bliver det cosinus til vinkel A er lige med x over c. Vi isolerer herefter x, som så bliver c gange cosinus. Vi sætter så den her ligning ind på x's plads, og kommer så frem til ligningen 2b gange c gange cosinus til a er lige med b anden plus c anden minus a anden. For så herefter nå frem til kosinusrelationerne, som vi har to af her, og så den sidste hernede, kan vi så enten vælge isolere cosinus til a eller a i n. Hvis vi så isolerer cosinus til a, får vi så b i n plus c i n minus a i n over 2ab, hvilket så er en af kosinusrelationerne. Og hvis vi vælger isolere a i n, får vi b i n plus c i n minus 2bc gange cosinus til a. Hvilket så er den kosinusrelation, der så gælder, når man skal finde et side. Hvis vi har taget højden ned fra en anden vinkel på trekanten, kunne vi så også nå frem til disse to, som så er de andre kosinusrelationer. Det er så hermed bevist, at
Cosens relationer gælder en vilkårlig tregang. Jeg ser stadig ikke fælden. Jamen det smarte ved Cosens relationer er lige præcis, at der ikke er nogen fælde. Så det svar, man når frem til, har bare været korrekt. Tager du pis på mig? Hvis der ikke er nogen fælde, så kan vi ikke bare lade en gå.